Det her, det er revolutionerende for os. Vores vigtigste opgave, det er at levere bådudstyr til de glade sejlere i Skandinavien. Vi skal selvfølgelig have de rigtige varer på hylderne, men logistik er altafgørende. Her fra Danmark af, der servicerer vi jo både det svenske marked og det danske marked. Og vi var simpelthen nået vores max, så vi er jo simpelthen blevet nødt til at investere i et anlæg, som kunne hjælpe os med at kunne håndtere endnu flere linjer per dag. Derfor har vi valgt at investere i AutoStore. Vi har 21.000 kasser, 42.000 lokationer. Vi har 16 robotter, som kører rundt og samler alle kasserne op. Og så har vi 5 plukporte. At gøre afstanden fra leverandøren og ud til kunden kortere, det er absolut det vigtigste for os i øjeblikket. Det her anlæg her, det er ekstremt hurtigt. Hvis vi tager den nederste kasse, som står længst væk i forhold til vores port, og beder en af vores robotter at hente det, så går der maks 3 minutter, inden det er henne ved en udleveringsport. Man skal sætte i forhold til, hvis du skulle stille det op på en truk, køre ud i nogle lagerhaller, finde nogle lokationer, pakke varen der og køre tilbage og putte det i en papkasse. Det her, det er 3-4 gange så hurtigt som at køre rundt på manuel truk. Vores forhandlernet er noget af det vigtigste, vi har. Det er noget, vi har brugt mange år på og næsten i generationer på at bygge op. Så derfor er det også vigtigt for os, at vi bliver ved med at investere i at opretholde tilliden til, at vi er deres vigtigste leverandør. Det kommer til at betyde, at vi kan optimere vores forretning, vi kan købe bedre ind, vi kan købe større ind, for nu har vi en helt anden plads at operere med. Det er ikke kun en gave for vores forretning. Det her, det er en gave til hele bådbranchen i Skandinavien.